Hej, jeg hedder Annette. I den her video der vil jeg vise jer, hvordan man fastgør lygten med vores adjustable strap. Hvis det er en ny lygte, du skal gøre det på, så anbefaler vi lige, at du strammer lygten, sådan så at batteri og elektronik har god kontakt. Stroppen her, der skal du vende den, sådan så at logoet vender opad. Den har fire huller, og i det her tilfælde vil vi bruge det inderste hul, eller vil jeg bruge det inderste hul. På bagsiden der har du nogle ribber, og de skal vende nedad mod dit udstyr, og det er nemlig det, der sikrer, at lygten ikke skrider. Det du starter med, det er at tage den del med de fire huller og sætte ind i rillen her, trækker det, og så skal det på krogen her. Du tager dit udstyr, sætter lygten på, så skal stroppen omkring det, og så bliver den sat på den yderste krog. Og så har du en lygte, som ikke skrider på dit udstyr, og som sidder rigtig godt fast. Jeg håber, du fandt videoen nyttig, og hvis du har lyst til at vide mere om vores produkter eller se andre videoer, så kan du gøre det på vores hjemmeside. Du er også meget velkommen til at følge os på vores sociale medier, Facebook og Instagram, hvor vi deler en masse inspirerende indhold, tips og tricks, og hvor du selvfølgelig også kan stille spørgsmål til os. Det var alt for mig. God dag og stay safe.